Hej, i dag der vil jeg vise jer, hvordan at man laver sin egen læbestift. Det vi gør, det er, at vi tager og laver basen til en læbepomade, og så kommer vi noget farve i. Så man kan også kalde det en læbepomade med farve. Fordi den kommer til at have de samme fordele som ved en læbepomade, så den går altså ind og plejer læberne samtidig med, at der så er noget farve i. Det vi skal bruge i dag, det er en vægt, et ildfast glas, en ske eller en rørepind. Så skal vi bruge en gryde og hylstre, enten læbepomade hylstre eller de her læbepomade hylstre, som er formet som en lille makaron, kan man også bruge. Så skal vi bruge chiasmør, jojobaolie, E-vitaminolie, rød pigment, og så skal vi bruge noget bivoksgranulat. Så det første jeg kommer til at gøre, det er at jeg måler af i mit glas her. Så først så kommer jeg 3 gram bivoksgranulat i. Så hælder jeg 5 gram jojobaolie. Cirka. Så kommer jeg cirka 2 gram chiasmør i. Og en enkelt dråbe E-vitamin. Så tager vi vores gryde, kommer lidt vand i, ikke alt for meget vand. Tænder for komfuret, og så laver vi et vandbad. Når det er smeltet, så tager jeg det lige op og lige tørrer det af for kondensvand og vand. Så stiller jeg det på vores vægt, og så tager jeg vores pigment her. Og der skal jeg bruge cirka 2,2 gram. Thank you.
Det bliver sådan en fin rusten farve. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg sætter den lige hurtigt ned i vandet igen, mens at jeg gør resten klar. Bare sådan, at det ikke stivner for meget. Så tager jeg hylster. Så hælder jeg det ned i hylsteret, og så lader jeg lige hylsteret stå lidt. Og imens jeg gør det, så lader jeg resten af det, jeg har tilbage i det ildfaste glas, det lader jeg stå nede i det varme vand, så det ikke stivner helt. Fordi når massen smelter ned i hylsteret, lidt på madhylsteret, så kan det godt ske at komme en lille smule lufthuller bagefter, og det vil vi gerne lige have fyldt oveni. Nu er læbestiften kølet helt ned, som I kan se. Og jeg vil lige prøve den på for at vise jer, hvordan den ser ud. Så jeg prøver lige siden af kameraet her, så jeg kommer lige lidt tæt på. Den er meget nem at påføre, og den er meget glat i konsistensen. Og som I kan se, så har den sådan en fin rustfarve. Hvis man nu ikke er så meget til læbestift, så kunne man også tage en lille smule af den her. Og påføre på kinderne. For at give sådan et lidt sun-kissed, hvis man kan sige det. Er det til at se på kameraet? Sådan der. Det var alt, at jeg vil vise i dag, og hvis I kunne lide den her video, så håber jeg, at I vil like den og abonnere på vores kanal. Det vil hjælpe os rigtig meget. Så glæder jeg mig til, at vi ses igen. Hej hej!